Velkommen til. I dag der skal jeg vise jer, hvordan man laver en russeskrining, og det bliver på Jeppe i dag. Så der er lidt kamp om pladsen her. Godt. Det første jeg vil gøre, når der bliver kaldt russeskrining, det er, at jeg vil måske tage mit udgangspunkt her, hvor jeg står nu. Måske dreje kroppen en lille smule. Og når jeg så kan se, at der er ved at komme en russerbevægelse fra min bak, så vil jeg begynde at lægge an til at sætte screeningen. Så den første del, det er, at man lige stiller sig her, og når bakken så løber ind over midten for at lave russerbevægelsen, så begynder jeg at markere med min venstre arm. Og når han så er forbi, hvad kan man sige, sådan en her linje her forbi mig, så kan jeg gå ind og lægge russerscreening. Og der vil jeg som udgangspunkt altid lige tage lidt fat med venstre hånd, og begynde at markere, og så skal han kæmpe rundt om mig her. Det der er med en screening generelt, det er, at man kan ikke holde den i mere end 2 sekunder, så det handler helt vildt meget om timing. Og det er noget, man skal arbejde med, det er ikke noget, der kommer med det samme. Så timingen skal man finde, før du kan gå ind og lægge bevægelsen. Jeg vil som udgangspunkt altid starte med at have en lille hånd her, bare for at markere og vide, ligesom, hvornår jeg skal gå ind og sætte screening. Yes, og tak fordi I så med. Jeg håber, I forstod lidt, hvad en russescreening er, en russebevægelse. Det kan være, I har hørt det i en timeout eller et eller andet, og ikke rigtig forstod, hvad det betyder. Det er så nogenlunde sådan, det skal se ud. Og så håber jeg, at I vil se med i næste video, eller næste gang, hvor jeg vil vise lidt om, hvordan man skyder et straffekast.